Der skal være to ringpinde. Den anden, så du ved sådan, hvad effekten af det bliver. Det er ikke godt. Der mangler noget her. Jamen, det ved vi godt. Bare tre stykker mere. Der. Der mangler en der. Yep. Her. Yep. Og skal vi tænde? Du, jeg har tændt den. Så skal jeg lige se, om jeg kan. Så vi sætter lige bare lige to mere på, så. Okay. Når de nu er kommet. Var det top 14? Var det så? Så, bare slip. Har I fået jeres tilmelding? Hva? Har I fået papir? Nej, jeg har fået den på mail. Der er mail. Den er over nettet. Hallo, skal vi Vi kan altid bruge næste gang. Det går pænt hurtigt. Når sådan ilden bliver lukket inde, så går det sådan. Og ilden kommer ned i bunden og ind, og den kan komme op varmen. Det er derfor, det går så super stærkt. Prøv lige at forestille dig, hvis det så var den rigtige, rigtige vindretning. Ja. Så ville det gå stærkt. Det er sådan noget, wow! Vi kan lige spørge bådmesterne først. Om han må brænde det her. Nej. Alt, alle, de skal tilbage. Alle spånerne kan vi jo bruge næste gang. Ej, har I gjort det her? Åh, men han er en stille Han har lavet spånerne. Okay, så er jeg ordentligt. Nej, fordi vi skal kun bruge to bål. Det er lige meget. Der er noget, der spiller brænde. Og der er næsten ikke vores noget brænde nu. Det er der da ikke. Det er der da ikke. Altså, det der svarer svar til, hvad man ellers skulle spille på, nu er det bare en gang. Det er det. En gang, og så er der gang i det. Om 5 minutter, så er den 10 minutter. 10 minutter, så er der gang i det store nok. Så kan vi vælte det. Det ligger på den anden side. Gå ind og læg den på. Læg den helt ned på den. Ja, du skal sådan. Den skal ligge helt under. Den skal sådan godt ned, og så helt ind under, ikke? Helt ind over. Helt ned på den. Vi skal kigge på den. Og ned under på den. Ikke speed under, ikke? Det går ikke så hurtigt, Danne. Det går rigelig hurtigt. Skal vi hente en lille til ilde? Nej. Det var på arbejde. Flaske hele vejen op igennem havnen. Og den ende.